Så er der fest og brudemesse, og det er der på Hotel Bygholm ved Horsens. I den anledning så har vi fået besøg af direktør Egon Klitgaard. Velkommen til. Tak skal du have. Vi kunne jo selvfølgelig godt have valgt at fokusere på Aarhus. Nu har vi har lige overstået en bryllups- og brudemesse her i Aarhus. Men den 23. februar, der slår I dørene op for en messe, og det er anden år i træk, I har det. Lige præcis. Man kan sige, at der er en herregård til forskel fra det, I har i Aarhus. Ja, ja, okay. Det kan man selvfølgelig godt. Nu er det ikke alene Bygholm Park, der står for arrangementet. Det er i samarbejde med hvor mange forretninger? 18 forretninger fra Horsens. 18 forretninger fra Horsens af. Det andet år i træk, at I har arrangementet. Hvad er forskellen fra sidste år, som jo foregik i en kæmpe hal? Det var sådan sidste år, at vi startede ret sent med at planlægge det. Det var nogle spontane idéer, vi havde fået inspiration fra resten af landet. Og så gik vi faktisk hovedkuls i gang med det 4 uger før datoen, hvor det skulle afholdes. Så man kan nok regne ud, at det går stærkt. Men det blev en knagende succes. Vi havde 1000 mennesker inde på messen, og vi havde åbent hus på Bygholm Park. Så kombinationen af, at handelslivet i Horsens blev præsenteret med smukke selskabslokaler og så godt besøgt, det betød bare, at vi måtte begynde endnu før her næste år, og så gøre det til en succes igen. Nu ser det ud som om, at det er noget, der er ved at brede sig rundt omkring i landet med meget stor hast. Der er ovenikøbet 2, der skal arrangere det her i Aarhus, og der har været noget i Vejle, og der kommer så det her i Horsens. Hvordan trækker I folk til, og hvilken folk er det egentlig, der skal komme med? Må formode, at det er nogen på den alder, der har været her i aften eventuelt. Det kunne både være Ole Gibbel, og det kunne være skateboardløberne her. I hvert fald gælder det alle de gifte lystne. Og dem er der jo faktisk mange af i dagens Danmark. Det er blevet populært at indgå ægteskaber, og det mærker vi. Måden vi kommer ud til folk på, jamen den er helt enkel. Vi annoncerer simpelthen 5-8 dage før går vi i pressen, og så har vi sådan lidt PR fra den lokale radio forinden. Men nok det, som er den afgørende forskel fra sidste år, det er faktisk, at vi efterlyser i øjeblikket et brudepar, som vil stille sig op på messen og blive viet i al offentlighed. Og det er lidt anderledes end de andre messer, brudemesser, der i hvert fald er. Det er netop det, ikke? Og der er den store forskel. Godt nok siger, at der er en herregård til forskel. Det er selvfølgelig den ene ting. Den anden ting, det er lige præcis det, at der står et brudepar, som borgmester Henning Jensen fra Horsens vil forestå vielsen for. Ja. Tror du selv på, at der er nogen, der er interesseret i og på jeres messe og i vidt i al offentlighed? Ja, jeg skal indrømme, at jeg er også skeptisk, fordi det var netop det der med det offentlige. Men vi proklamerede det her om mandagen, og i løbet af tirsdagen, der havde vi 35 interesserede brudepar. 35. Og jeg skal skynde mig at sige, hvis der er gifteløsning i Aarhus, så er det altså ikke for sent endnu. Indtil på fredag, indtil den 7. februar, kan man nå at tilmelde sig på Bygholm. Ja. Men hvad får man ud af og viser i al offentlighed? Der må jeg jo føle et eller andet med, skulle man da tro i hvert fald. Det er jo det noget for noget, ikke? Ja. Der er faktisk en præmiesum på over, eller en totalværdi på over 25.000 til det heldige brudepar. Og det spænder vidt, fordi alle 18 forretninger har været utrolig large. Det er sådan, at man både får brudekjolen, man får smoking til gommen, der bliver brudesko, der bliver vielsesringe, og så bliver det hele krydret med en bryllupsrejse for begge to til Paris i 8 dage med hotel og pension. Så man kan nok sige, at vi har været ude om os. Ja. I øvrigt også professionel fotografering og en brudenat på suiten på Bygholm. Ja. Så er der ikke den ting, der ikke mangler i hvert fald. Nej, i forbindelse det er stort til det. Med vielsen, hvis man er det heldige brudepar. Og det var altså fredag den 7. at der er sidste frist, hvis der er, man er interesseret i. Lige nøjagtigt. Det, som vi har frygtet mest i Horsens, det er rent faktisk, at der ville foregå utrolig mange skilsmisser. Men det har ikke været tilfældet. Nej, det kan jo være, det kan komme, ikke? Ja, det kan jo nås. Hvordan skal jeres brudemesse afvikles på Bygholm Park? Er det sådan, at det foregår i mange lokaler, eller? Ja. Søndag den 23. februar kl. 13 slår vi dørene op til den officielle messe. Og det koster et ganske beskeden beløb af 25 kroner at komme ind og se selve messen. Hvorfor tager I entréen til lige med afbrud? Det gør vi, fordi vi skal have betalt al den annoncering, det koster. Og det er faktisk store summer, vi taler om. Plus al den ulejlighed, vi gør forskellige repræsentanter fra byen, som vi ligesom må anerkende bagefter. Ja. Så men, altså jeg vil sige, at det er et beskedent beløb. Ja, hvad får folk ud af det, udover at de kan se alle de her udstillere, der er, og alt det, der nu hører sig til et brudepar? Hvad får de ellers ud af det? Jamen, de får kort sagt jo den dejlige inspiration, der er i at se 18 forskellige butikker i festgrude. Det er bager med overflødighedshorn, det er brudekjoler. Så får de modeshow 2 gange i løbet af dagen, og så bliver man ovenikøbet på billetten. Der trækker vi lod på et par præmier af en værdi på 9.000 kroner, også sponsoreret af de 18 butikker. Ja. Derudover så har vi et gratis kaffe og tage selvbord, og så er alle de gamle salonger, riddersalen og havestuen og biblioteket på Bygholm, de er så dækket op i festlige farver, og så kan folk gå rundt og kigge, hvordan deres næste fest eventuelt kunne se ud. Mm.
Hvor tidligt bliver folk egentlig gift i dag? Det kunne jeg tænke mig at spørge dig om. Har du undersøgt det her op til? Ja, jeg kunne ikke lade være, fordi vi kommer lidt letsindigt i annoncen til at skrive, at man skulle ringe til mig, fordi i den tro, vi troede, der var en 8-10 personer. Men jeg hang i telefonen på de her 35, og jeg fik mange livshistorier. En af de sjoveste, det er rent faktisk, jeg tror, det er et par fra Aarhus, og de var lige knap 60 år, begge to, og det var andengangs gift og lystne, og de var meget, meget interesserede. Ja. Jeg har ikke kunne konstatere, hvor ung det yngste er. Aha. Men det spænder altså vidt. Okay. Det er søndag den 23. februar, og det er kl. 13, og hvornår slutter jeres arrangement? Vi begynder sådan at lukke lige så stille til kl. 17 igen. Okay. Så det bliver 3-4 begivenhedsfyldte timer. Egon Klitgaard, du skal mange tak for at orientere os om det, og det er så søndag den 23. på Bygholm. Ja, tak for at du kom. Tak. Ja, vi har hørt lidt om nogle... Hvad med giftelysten? Du er jo den gifte mod en alder, var det ikke noget? Det ved jeg en tur ikke, til Paris, måske. Det ved jeg ikke. Nå, det ved jeg. Jeg synes, det lød meget interessant. Ja. Men sådan er det jo. Vi skal lige, inden vi slutter, så skal vi lige runde igen med hensyn til den her præmie, som man har udsat fra Solinda Vølund og fra Ekstra Husholdningsmaskiner. Det er nødt til at sige. Den her, den hedder 423. Hvem har den ældste Vølund husholdningsmaskine? Skriv ind typenummer, serienummer til TV3 Reklame, Fenrisvej 33 82 10 Aarhus V inden den 10. Og den, der har den ældste, vinder denne maskine. Det synes jeg ikke er så rent. Det var ligesom slut på i dag. Ja, og jeg synes faktisk, at vi skal sige tak til alle dem, der har været involveret. Tak, det synes jeg også. Ja, det er skateboardklubben, og det er Ole Giber. Klitgaard, Giber, ja. Folkene fra Ekstra, dem der sidder bare der og sidder og hygger sig forhåbentlig. Ja, godt. Og så skal vi også sige tak til The Shout, der var her. Ja, det er rigtigt. Tak til seerne i øvrigt. Og så videre, så videre. Al den tak. Vi ses igen om 14 dage. Hej. Du kan bruge over hele kroppen, selv de mest sarte steder. Ny LDB, ansigtets fugtsystem til hele kroppen. Sig navnet. Se og hør! Nu starter Se og Hør igen, Tombola. Hele Danmark spiller med. Se om du har vundet. Der er alt gevinster for over 1 million kroner, blandt andet en bil, rejser og masser af penge hver uge. Har du dette nummer, så er du lige vundet 50.000 kroner skattefrit. Køb, Se og Hør. Altså gennemsnittet, så ligger de under sådan et par kroner næsten med hver ting, ikke? Jeg ser ikke så godt, at jeg skal have briller på. Men her går jeg ikke, har ikke noget briller på, for jeg ved, prisen den er i orden. Jeg mener bare, at man sparer lidt for meget. Jeg mener bare, at man sparer lidt for meget. Derfor. I can do what I want. Think of something else. With leave rest, I can think of something else. Libres er det eneste hygiejnebind, der er formet efter kroppen. Det er helt blødt, og den kropsformede facon gør, at det føles som en naturlig del af dig selv. Og så har Libres forskellige bind til hele perioden. Libres. Helt naturligt. Et helt nyt dampstrygejern med Superglis aktiv sålplade. Aquaglis fra Tefal. Stryger flottere og hurtigere på almindelig postevand, uanset hårdhedsgrad. Takket være den geniale kalkdræber, som blot skal udskiftes, når den skifter farve. Aquaglis. Dit nye superdampstrygejern. Tefal. Det er lige mig. Sælger vi en pakke picnic til for kun 7,95. Du sparer 5 kroner. Goddag.
Jeg hedder Lars Larsen. Jeg har et godt tilbud til dig. Kom ind i min nye rejsebutik i Jysk Sengetøjslager og få Larsen Rejser store, flotte feriekatalog. Helt gratis. Og det er smækfyldt med gode tilbud. For eksempel en hel uge i Tunesien fra 1998, eller Marokko fra 2498. På gensyn i Nordafrika med Larsen Rejser. Hver mandag, tirsdag, torsdag, fredag og søndag kl. 19.25 præsenterer Hunter serien Glamour.